Is Aaron Zautman. Introducing to firstly the fighter in the red corner, wearing blue and yellow, weighing 120 kilograms. He joins us with 14 wins, 11 defeats and 2 draws, including 4 KO victories. Hailing from Ukraine, please welcome Oleksiy Mazayki. And introducing his opponent in the blue corner, wearing black and white with yellow stripes, he weighs 107.5 kilograms. His record stands at 11 wins, no defeats, including 9 KO victories. He comes to us from Sundsvall, Sweden. Here is Otto Wallin. Otto Wallin, altså klar til den her vanskelige opgave. Og det er altså også en velvoksen ukrainsk modstander, Oleksiy Mazayki. 120 kilo mod Wallins 107. Men lad os se, om han kan overkomme opgaven. Første omgang. Og med det samme i hvert fald en ukrainer, som vil fremad. Mazayki. Han er nok heller ikke skræmt af en ung, fremadstormende bokser. Han har som sagt selv tidligere bokset klassemodstandere, bokset flere titelkampe, små titelkampe godt nok, så det er jo ikke noget, han er blevet voldsomt rig af. Mazayki. Er en langsomt herre med sine 120 kilo, men han må bestemt ikke undervurderes. Trods altså 5 nederlag i sine seneste 5 kampe. Seneste var tilbage i december, hvor Mazayki tabt på point til Frans Rill. På nogle dybe træffer ind Wallin, og på den måde få suget kræfterne ud af sin noget ældre, 16 år ældre ukrainske modstandere. Der lige så stille har overtaget en lille smule kontrollen, efter Mazayki kom meget hurtigt ud til første omgang. Så er det nu mest Otto Wallin, der går fremad, men han må altså tage lidt imod, og knaller de lige hovederne sammen der. Men han er til at ramme. Mazayki paraderne, de falder altså lige ind imellem, når han går fremad. Men han er ikke en mand, man bare lige sådan lægger ned. Første omgang. En nogenlunde jævnbyrdig affære, men jeg synes godt, jeg vil give den snævert til Wallin. Just offset him, side to side attacking, all right? He's going to be done very soon, trust me. He likes to start out like this, like he did with Christian Hammer, but you're a whole different fighter. You're not passive. So but work behind that jab, okay? Everything's there. And then don't forget those left hooks to the body. You know? Side to side, side to outside angle. One more time.
anden omgang. Og kunne høre Joe Gamache i ringhjørnet sige, at det er altså sådan her, han plejer at bokse Mashikin. Han kommer lidt hurtigt ud, gjorde han refereret til en tidligere kamp også mod Christian Hammer, som Mashikin tabte. Han stoppede selv efter 6 omgange. Der var han også kommet hurtigt ud. Det gjorde han altså også her. Startede hårdt ud i anden omgang. Og får altså også sat lidt træffer ind, synes jeg. En god test for Otto Wallin til at vise, hvad han har gjort af. Der til Mashikin, der lige går en tur ned. Den kom lige lidt forsinket, men den sad lige, hvor den skulle. Den er han altså ikke lige kommet sig over. Alexander Mashikin. Men forsøger selv at gå fremad. Bedste forsvar af et angreb. Synes at være recepten fra Mashikin. Han er virkelig sårbar for de der dybe træffer. Så samtidig efterlader det jo åbninger til hovedet. Og det ved Otto Wallin godt. Og den sad også lige den højre til kæben på Mashikin. Han rammer altså også selv. Og der sidder en dyb igen. Han var lige uopmærksom et kort øjeblik der. Mashikin. Ja, håndklædet bliver kastet i ringen her. Tidligt fra det ukrainske ringeren. Den der kan slet ikke komme sig over Alexei Mashikin. Det var en hurtig og nem sejr til Otto Wallin. Det virkede som om han... jeg ved ikke, om han simpelthen troede, at der var blevet råbt break. Han var i hvert fald fuldstændig uopmærksom. Mashikin. When I'm counting, you cannot do that. Okay. Fordi jeg ved, at han kan altså ikke kaste håndklædet, mens der bliver talt over Mashikin. Så den kommer altså til at tælle som en knockout. Den igen. Den går fremad Mashikin. Og så der stopper han simpelthen. Altså, han glemmer simpelthen at passe på sig selv. Og den gør altså bare afs. Prøv at se her. Trykker lige Wallin ned. Så koncentrerer han sig ikke, og så sidder den der lige, og den kan man jo bare se med det samme i ansigtet på 40-årige Alexei Mashikin, at den kommer han så slet ikke over. Og det hænger selvfølgelig også sammen med den træffer, han havde taget lige lidt tidligere. Jeg kan jo se på ham, den store mand, at den niver stadigvæk. Så altså en hurtig afgørelse i den her aftens tredje sidste kamp. Otto Wallin vinder altså på knockout i anden omgang over en mand, som ellers har mødt flere klasseboksere, men det blev altså 6. nederlag i træk til Alexei Mashikin til gengæld. Og Otto Wallin med 12 sejre i 12 kampe, og nu 10 knockouts. Det er en spændende bokser, den her 24-årige svensker. Ham skal vi nok høre mere til, må ikke også hans træner, tidligere dobbelte verdensmester Joe Gamache, han er godt tilfreds med indsatsen.
Ladies and gentlemen, the fight ends at 2 minutes and 26 seconds in the round number 2. Your winner by KO, and now 12-0, Otto Ballet. Let's also hear it for Oleksiy Mazichin. Og også klapsalver til Oleksiy Mazichin. Det blev en kort dag på kontoret for Otto Wallin. Mazichin kunne simpelthen ikke holde til de der dybe træffer. Ja, han prøvde det, da. Han prøvde. Ja, men du ville se bra ut i kamp, og det gjorde du her. Cool. Ja.